Hej, jeg vil lige bruge nogle minutter af din tid på at forklare, hvad Juice Plus er. Juice Plus, det er faktisk bare frugter, grøntsager og bær på kapsel. Og jeg har taget de her i snart 3 år. Der er en grøn, det er grøntsagerne. Så er der en rød, det er frugterne. Og den lille, det er bærene. Og det, som der fik mig til sådan at forelske mig, virkelig falde for Juice Plus, det var, at det er modne frugter, grøntsager og bær, plukket lige der, hvor når de har de perfekt modnet og har den her højeste næringsværdi, de nu kan indeholde, bliver transporteret direkte til fabrikken, og så i en anden dehydrator-maskine får de fjernet væsken, der er det her pulver tilbage. Og det er den samme proces, som hvis, ligesom med raw food, hvor det ikke må blive over 42 grader, så det bibeholder så vidt muligt de fleste næringsstoffer som overhovedet muligt. Jeg ved ikke med jer, men jeg har det i hvert fald sådan, at jeg ved godt, hvor mange frugter og grøntsager man skal spise, og varieret, men jeg får bare ikke gjort det hver dag. Og hverdagen er travl, og det var bare en dårlig samvittighed over mit hoved hver dag. Og da jeg så hørte om det, at man kunne tage 2 kapsler hver, 2 røde, 2 grønne, 2 lilla, og slippe af med den der dårlige samvittighed, og vide, at man rent faktisk fylder det her hul ud fra, hvad man godt ved, man skal spise af frugt og grønt, til at man rent faktisk får det gjort. Så var jeg bare sådan, okay, hvor kan jeg købe det der henne? Faktisk kort efter fik de rigtig, rigtig hurtige resultater. Jeg døjede rigtig meget med noget uren hud, og jeg gik sådan konstant altid og dækkede min hud med alt muligt. Og efter 7-10 dage, så har jeg bare, altså jeg er virkelig, virkelig sådan glad for min hud nu, og det kunne jeg ikke sige, jeg var før. Mit hår er også en verden til forskel. Jeg havde sådan noget, der bare altid knækkede, når det nåede en vis længde. Og nu er det bare blevet... Jeg er meget glad for mit hår, og det er jeg sikker på, at jeg kan takke Juice Plus for. Og selvfølgelig også, at man spiser en sund kost ved siden af. Juice Plus, de laver også mere end de her kapsler. Går vi lige i køleren her. De laver sådan en shake, som er helt vegetabilisk. Den er her i chokolade, og så er den her i vanilje. Og det er min morgenmad hver morgen, og det har det også været lige siden jeg blev introduceret for produkterne. Den mætter afsindig meget. Den er rigtig god som en virkelig decideret måltidserstatning. Så du kan både bruge den som netop en måltidserstatning, eller også som en proteinshake, efter man har trænet, så lige ned. Den er også, som alt andet, Juice Plus laver helt naturligt. Den er vegansk. Der er proteinen stammer fra sojabønner og tofu og kikærter, og så er der grønkål og broccoli og papaya og you name it i, sådan, så man også får det her boost hver dag. Så jeg bruger den også rigtig meget til mine kostklienter. Og der har vi jo også lavet et kostprogram, så har du lyst til at prøve kræfter med Completen og vores kapsler, så følger der et kostprogram med, sådan så at der er ikke flere undskyldninger til ikke at få en masse inspiration til en sund kost, og altså jeg har oplevet nogle vilde resultater med mine kostklienter, efter jeg begyndte at sætte dem på shaken. Det går sindssygt hurtigt i starten, fordi du smider en masse væske og affaldsstoffer, som man måske ikke lige regnede med, man havde, og så gør det også bare meget lettere at smide noget, hvis du vil smide noget overflødigt fedt, eller holde din vægt på en sund måde. Så kan man for eksempel lige, der er et forslag til sådan en sund salat, som jeg skal til at spise, og nu vil jeg også snart råde af, fordi jeg er meget sulten. Men hvis du er interesseret i, og hvordan du hører mere om Juice Plus, så kontakt den, som har sendt dig det her link. Og så vil jeg bare sige tak, fordi du så med, og have det rigtig godt. Hej hej!